Jeg tror, jeg skal have lidt mere. Så går det overhovedet ikke særlig godt. Nu har jeg igen lige fået lyst til at lave et lille bitte forsøg med ståluld. Eller forsøg og forsøg, det er sådan set ikke et forsøg, fordi at jeg ved på forhånd, det vil komme til at virke, fordi at nu har jeg igen været så genial at se for mig eller se for mange film inde på YouTube. Og der så jeg sådan noget sjovt nu i den anden dag med ståluld. Og hvis der er nogen, der tænker på, hvad det så er, så ja, igen, så er det noget med at få ting til at se gammel ud ved hjælp af ståluld. Og jeg tror, jeg skal have lidt mere. Og det er så med det der model halløjse at gøre, fordi at nu har jeg lavet det der sjov med at kan få sådan noget, et stykke pap til at se gammel ud med billeder og male det, eller i hvert fald sådan rimelig godt. Der er nogen, der er tusind gange bedre til det end mig, vil jeg sige. Og igen, hvis der er nogen, der synes, det kunne være sjovt at pille med sådan noget selv, så siger jeg så igen, at der er uanede mængder information inde på YouTube, hvor der er nogen, der viser det både på den ene og den anden, og den tredje og den fjerde måde, hvordan man kan gøre sådan noget der. Og nu går det her tricks ud på, at jeg bare fylder vand ned i den her. Og så skal det have lov til at stå og hygge sig her i måske meget lang tid. Og måske kunne jeg godt finde på at sætte den der ned i drivhuset for ligesom at speed processen op nu, hvor det er godt nok tæt på, at jeg fik lidt for meget vand den her, fordi lige før det lå over. Hvis jeg sætter den her over, så kan det være, at jeg måske hjælper lidt, fordi min plade, bordplade her ikke er helt lige her. Sikker. Og nu hvis der er nogen, der skulle få den sjove tanke, hvordan det går med mit varmeskab her over bagved. Så går det overhovedet ikke særlig godt. Fordi at og lige se om jeg kan tænde for lyset hernede, fordi lige nu der er den slukket. Og nu er jeg så hoste kamera herinde. Og lige ja, som man måske kan se, så er hele møget undtagen to planter afgået ved døden. Og hvorfor er det så sket? Jo, det er min egen skyld. Fordi at en dag, hvor jeg gik og rodet hud, så var det, vidste jeg, at det var tid til, at de skulle vandes, de der planter der. Og så tænder jeg lampen på manuel vis ind i kassen. Og får vandet de der planter. Og glemmer så lige at sætte den tilbage igen, så den skulle slukke. Og eftersom det nu er ved at være dejligt varmt hen i værkstedet. Nu er jeg grundet ikke, hvor varmt der hen i dag. Det er nok sådan cirka 13 grader, 12-13 grader måske. Ja, 12 grader. Så virker den der varmekasse der tæske godt. Og det betyder så, at jeg sådan mere eller mindre har kogt de der planter der. Fordi at da jeg opdagede det, så var der sådan cirka 38 grader i den der kasse der. Og det var 3 dage efter. Så det kommer nok desværre til at gå sådan, at jeg bliver nødt til at skulle købe alle vores planter til drivhuset. Jo. Fordi at det ligesom ikke lader sig gøre at nå det med at så nogle nye. Så, det er det ikke så meget at gøre ved. Og hvis der er nogen andre, nogen, som også kunne få den sjove idé at tænke på, hvordan det går med sæbekassebilen. Så står den her nedenunder. Og ser ikke særlig køn ud lige nu. Fordi at den mere eller mindre er splittet ad på mange måder. I går var jeg heldig lige at få
malet bare lidt på den, og i dag har jeg så lige haft kun en halv time, hvor jeg fik klargjort noget mere, pillet noget af alt det gamle af, fået ændret på nogle små ting. Sådan at jeg forhåbentlig inden så længe, måske på lørdag, kan bare se sådan et lille fremskridt. Så, det var det for i dag.